Nu skal I høre en rigtig julehistorie. Fortæl, Nisse! Okay, det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om, at alle skulle tælles. Jeg befaler, at alle skal tælles. Nu skulle alle tage til deres hjemby for at blive talt. Josef, som var Davids hus og slægt, drog tilbage til Bethlehem med sin trolovede Maria. Hvad er trolovet? Det er sådan ligesom, når man er forlovet. Maria og Josef, de var kærester, og Maria var gravid. Josef, er vi da ikke snart? Jo, rolig nu, min kære Maria. Vi er der lige om lidt. Jeg tror altså snart, barnet kommer. Vent her. Jeg går ind og ser, om de har et ledigt værelse. Okay, skynd dig. Hvad vil de her? Gå deres vej, vi har ikke flere ledige værelser. Jamen, min trolovede skal føde. Vi har rejst helt fra Nazareth til Bethlehem, og vi er både trætte og sultne. Jamen, vi har altså ikke noget. Alt er optaget. Gå deres vej. Hør, jeg skal lige op. Josef, du må altså finde noget. Barnet kommer lige om lidt. Maria, jeg går ind, og så prøver jeg igen. Hvad vil de nu her igen? Sagde jeg ikke, at alt var optaget? Jamen, har jeg nu slet ikke noget. Hun skal føde nu. Okay, så I kan sove i stallen blandt dyrene. De kan holde jer varme. Det er den vej. Og så gik Josef og Maria ind i stallen, hvor Maria fødte en velskabt dreng. Hun svøbte ham og lagde ham i en krybe. Kom nu. Josef, hvad går nu? I mellemtiden går hun hyrder rundt på marken. Hvor jeg har koldt. Frygt ikke. Til jeg forkynder jer en stor glæde i nat. Frelseren født, Herren, Guds barn. I skal finde ham svøbt og lagt i en krybbe blandt dyr i en stald i Bethlehem. Følg blot den store stjerne på nattehimlen. Se, der er stjernen. Vi må finde Guds barn. Se, der er en stald, og stjernen hænger lige ovenover. Det må være her, Guds barn er født. Kom indenfor. Det er Herren. Halleluja. Amen. Er han ikke vidunderlig? Han skal hedde Josef Junior. Nej, han skal hedde Jesus. Det har Herren selv sagt. Se, det var en rigtig julehistorie. Maria havde født Jesus Kristus, og det er derfor, vi holder jul. Vi fejrer nemlig Jesus fødsel, Guds enbårne søn. Men hvad skete der så med Jesus? Ja, se, det er en helt anden historie, og den må I få til påske, for der skete der nemlig en masse ting for Jesus. Ja, men vi kan synge en sang her til sidst, som godnatsang i stedet for. I kender den sikkert godt. Er I klar? Ja. Et barn er født i Bethlehem. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible Jeg kan ikke 1, 2, 3. Mary was born.